Har du nogensinde tænkt over, hvordan det vil være at snakke med en person på den anden side af kloden, helt uden at bruge internettet? I dag kigger vi på, hvordan du kan blive en del af den her ret fascinerende verden som radioamatør og få din helt egen sendetilladelse. Prøv lige at forestille dig det. Altså kun ved hjælp af en radio, som du selv har sat op. Det lyder måske lidt som science fiction, men det er faktisk selve kernen i den hobby, vi skal dykke ned i dag. Det er en hel verden af forbindelser, som bare er drevet af ren og skær nysgerrighed. Men hvad er det her amatørradio egentlig for noget? Jamen det handler om så meget mere end bare teknik. Det er et globalt fællesskab af entusiaster, altså folk, der elsker at eksperimentere, bygge og, ja, vigtigst af alt, skabe forbindelse til hinanden på tværs af alle grænser. Så hvad er egentlig forskellen på amatørradio og den P3, du måske hører i bilen? Alt. Det her er en hobby, der er fuldstændig adskilt fra kommerciel radio eller myndighedernes kommunikation. Det er et helt unikt frirum, hvor man kan lege, lære og have nogle ret fascinerende samtaler over kæmpestore afstande. Og det her er altså ikke en eller anden ny dille. Slet ikke. I Danmark har vi faktisk en ret stolt tradition, der strækker sig helt tilbage til 1927, hvor foreningen EDR blev stiftet. Så ja, i næsten et århundrede har hobbyen udviklet sig, men den der grundlæggende nysgerrighed, den driver stadig entusiaster over hele landet den dag i dag. Og det allervigtigste budskab er nok, at alle kan være med. Du behøver altså ikke være ingeniør for at være med her. Uanset om du er en tech-nørd, der drømmer om at bygge dit eget udstyr, eller du simpelthen bare er vild med tanken om at sende din stemme ud i æteren og se, hvem der svarer, jamen så er der en plads til dig. Men før du kan trykke på sendeknappen og kalde ud til verden, så skal du lige have fat i en officiel nøgle. En slags adgangsbillet, kan man sige, der låser op for hele oplevelsen og giver dig lov til at have din helt egen station. Den nøgle, det er et radiocertifikat. Det er din officielle tilladelse her i Danmark, og den bliver udstedt af Digitaliseringsstyrelsen. I bund og grund er det bare et bevis på, at du kender spillereglerne. Og hvorfor er det så vigtigt? Jo, fordi radiobølger er en ressource, vi alle sammen deler. Certifikatet sikrer, at du ved, hvordan du undgår at forstyrre livsvigtig kommunikation for f.eks. fly, skibe og nødtjenester. Det handler simpelthen om ansvar og respekt for det fælles frekvensbånd. Okay, så hvordan får man så fingrene i den her nøgle? Lad os kigge på den helt konkrete rejse mod din egen sendetilladelse. Og bare rolig, den er faktisk meget mere ligetil, end du måske lige går og tror. Det hele kan faktisk koges ned til 2 ret enkle trin. Først skal du sætte dig ind i stoffet, og bagefter skal du bestå en prøve hos Digitaliseringsstyrelsen. Lad os se på, hvordan du bedst griber det an. For rigtig mange er den mest direkte vej simpelthen selvstudie. Og her er dit absolut vigtigste værktøj, bogen Vejen til sendetilladelsen. Den er skrevet helt specifikt til at guide dig igennem alt det, du skal vide for at bestå prøven. Fordelen? Du kan studere i dit helt eget tempo, lige præcis når det passer ind i din hverdag. Og her er altså en virkelig vigtig pointe. Du behøver ikke at være ekspert fra dag 1. Pensummet dækker det grundlæggende, det du som minimum skal vide. Alt det andet, de små tricks, de spændende teknikker, den dybe viden, det lærer du, når du først er i gang. Certifikatet, det er din startbillet, ikke din sluteksamen. Så, du har bestået prøven, du står med certifikatet i hånden. Hvad så nu? Jamen, nu begynder det for alvor at blive sjovt. En hel verden af muligheder åbner sig, og det er virkelig kun din egen fantasi, der sætter grænserne. Du kan for eksempel kaste dig ud i det, man kalder DXing, altså kunsten at få kontakt med de mest fjernliggende stationer og pludselig sidde og tale med en i Japan. Du kan deltage i konkurrencer, spore satellitter, bygge dit eget udstyr, eller du kan endda bruge dine færdigheder til nødkommunikation ved katastrofer. Hobbyen er simpelthen utrolig mangfoldig. Og hvornår kan man så starte? Du kan faktisk komme i gang allerede, for du er fyldt 14 år. Hobbyen er åben for alle generationer, og det er netop det, der gør fællesskabet så utrolig stærkt. Så det store spørgsmål er jo ikke, om du kan blive radioamatør. Det er, når du står der med din sendetilladelse i hånden, hvor retter du så din antenne hen? Hvilken del af verden bliver den allerførste, du kontakter?